café, va? Eller den er helt perfekt størrelse. Ikke det er dejligt. Den har lidt til. Så jeg skal lige prøve den omgang, så du kan have ret til. Så du kører uden hænder. Ja, det må man jo slet ikke med trafik. Jo. Skal lige der, du kan dreje. Sådan, ja. Det går langt. Ej, hvor er det sjovt.
Jeg tænker også bare lige på Coco. Nå, det tager vi. Klammer op. Vi tager lidt af gangen, Johan. Hvad var der også lidt bare en hund, du var helt bange for at være hjemme i kravlegården en gang? Kan du huske det? Og der var den der gelægte. Nå, okay, var det den der med det der form? Så ja. Jo, kør det, men du gør. Du skal bare lige, jeg tror det. Say Merry Christmas to Kathy. Merry Christmas, Kathy. What are you doing? I am Watching television? Ja, det var simpelthen for livagtigt. It was too, is it a filming? Yep. The dog was too real for Ella. She thought actually it was a dog. We'll become good friends. Hi. Ui. Hvad er det? Se engang. Hjælp dig. We saw how you were packing up the gift on YouTube. She just... Sådan der. Sådan her. Nej, jeg gør bare lige sådan her, som skal. Sådan er det. Ui. Hold da op. En fin dukke. Den var sjov. Irma hedder hun. Irina. Nej, hvor er den fin. Irina from Russia. Jeg tror, vi havde ikke lige op sådan nogle lige nu så leger hun med den der. Og papiret. She likes to play with the paper, that's the best. Er det det? Er det legetøj? Jeg ved det ikke. Det er nogle måler. Det er lige før vi skal tage den. Vi skal se, om vi hører det ikke i morgen. Det er forberedt. Jeg ved ikke. Samuel, say something to Kathy. Hello, Kathy. Jeg vil gerne se det. Er det det? Jeg har ingen anelse om, hvad det er. Det var sjovt, de dyr der. Det var en rigtig god idé. Ja, ja, den er rigtig sjov. Ja, der. Ja. Det er for noget fint noget. Det står til Ella. Til Tammin. Nej, så... Håber til os. Nå, det var en smart idé. Jeg er glad for den. Nej, jeg tror, det var Charlie, den der. Der står Ella på. Ja, det er. Det er man kan hænge op til sit...